En gang for mange, mange år siden var der en dreng, der drømte om at blive en stor kriger. Tjalfe, den store kodræber! Bare vent og se. Og så en dag kom tordenguden Thor og tog dem med på et fantastisk eventyr. Kom nu, dreng. Til gudernes rige og den vidunderlige by Valhalla. Her møder de Kvark, den elskelige jætteunge med et hjerte af guld. Og Kvark! Jeg har tænkt over det. Vi kan bygge et hus i et træ og blive her i skoven. Følg mig, unger! Jubi! En verden fyldt af spænding, eventyr og magi. En film for hele familien. Valhalla, den store danske tegnefilm.